I sådan en kommandobunker her, der er rigtig meget historie. Lige meget hvilken genstand man tager frem, så er der faktisk en lille underhistorie, eller sidehistorie, om du vil. Nu går vi ind og kigger på nogle af dem. Her i ordonnansrummet hænger der et nøgleskab, som blandt andet rummer nøgler til byens observationsposter. En af posterne derude, den er meget underfundig. Der har man nemlig genbrugt noget fra middelalderen, nemlig Sankt Knuds kirketårn. Og lige her inde i nøgleskabet, der hænger nøglen til Sankt Knud. Vi er jo rigtig spændt på, om den passer stadigvæk, eller om der er nogen spor af en observationspost oppe i tårnet. Det er faktisk en rigtig fin gammel nøgle. Den er formentlig mange 100 år gammel, med hul i midten og af bronze, eller messing. Jeg tror, det er bronze. Og så er der jo et rigtig fint skilt, hvor der står observationspost nummer 2, Sankt Knuds kirketårn. Jeg er nu taget op til Rådhuspladsen i Odense, og lige bag ved mig, der ligger domkirken Sankt Knud, som vi om et øjeblik skal over og se, om vi kan komme op i tårnet på. Jeg har taget nøglen med, og vi håber rigtig meget på, at den passer i den venstre dør, vi har herovre. Jeg har lavet en aftale med Paul, ham skal vi over møde nu. Paul, han er kirketjener inde i domkirken. Han har ikke været det længe nok til, at han kender historien om observationspost 2 oppe i toppen, men han har sagt ja til, at vi må prøve nøglen, og det gør vi nu. Hej Paul. Hej Peter. Velkommen. Tak for det. Så bliver det jo spændende at se, om nøglen den passer. Det gør det, ja. Og det er den her dør. Jeg synes, vi skal prøve at se, jamen, lad os om prøve. ikke vi kan Det få åbne. Lidt specielt med sådan en 1600-tals dør her. Jo, deler ned med, om ikke der skete noget. Fantastisk. Og så trækker man bare her. Så trækker man bare, ja. Hold da op. Det er længe siden, der har været nogen her. Det er ikke hver år, at vi kommer her, nej. Det er det ikke. Nu har vi gået lodret et stykke tid, og nu ser det ud som om, at det begynder at gå hen over et vindue eller et eller andet. Det er rigtigt. Vi nærmer os vinduerne i hvert fald. Så er vi jo kommet op under spiret, Paul. Det er vi, ja. Og nu nærmer vi os målet for vores Hold da op, jeg kan undersøgelse. Kan allerede se telefonen. Ja. Jamen, den har jo alderen, kan man sige. Er der hul igennem stadigvæk? Nej, det er der desværre ikke. Nej. Men det er jo ikke så længe siden, kan man sige. Kablet er blevet fornyet, så det har der jo nok været. Hvornår forbindelsen er røget, det ved jeg ikke. Men vi kan konstatere ved at løfte røret, at der ikke er forbindelse mere, i hvert fald. Jeg tror også, at man kan fastslå, at i tidernes morgen, der kunne man komme en etage længere op, har jeg hørt dig fortælle. Hvis man kravler op i spiret, ja, så er der jo en rigtig fin udsigt. Hele Fyn rundt, stort set. Ja. Det er der, og der vil man kunne se. Så vi gidsner om, at observationsposten har været oppe i spiret, og hernede under spiret her, der har man så kunnet sidde og varme sig lidt og få en kop kaffe, og så har man kunnet skrive signalerne og sende dem ind via telefonen herovre til kommandocentralen. Der er langt ned, Paul. Det er der. Ja. Jamen, vi siger jo tak, fordi vi måtte komme her og se det kirketårn, Paul. Det var sjovt at være med til, og så fik vi afdækket en mere af kirkens mange hemmeligheder. Det er i hvert fald en af de historier, som de fleste danskere ikke tænker over, at en middelalderkirke rent faktisk også har kunne bruges til noget under den kolde krig. Tak for, fordi vi måtte komme, Paul. Det var sjovt at være med til. Det er godt.